Hej alle sammen, velkommen til den video. I dag der har jeg de her to med, nogle gæster. Ham her, han har været med i en af vores videoer. Og vi skal lave sådan en challenge, hvor vi spiser nogle gumfiduser. Og så dem, der taber. Det her, det er en, deres mor har købt. Det er Kokosmælk. Kokosmælk live. Okay. Jeg tager en nu. Vi kan også se, hvor mange vi kan have i munden. Jo. Og man skal tælle. Man skal også regne. Men det er jeg skal huske at tælle, hvor mange man putter i. Jeg tager bare Jeg skal ikke bare tælle, når man spiller ud. Nej, det er min. Skal man ikke bare tage en håndfuld, og så bare bruge den ind? Jeg kan klare lidt flere. Ej, kan du ikke klare 1, 2, 3, 4, 5. Ja, 5. 10. Har du 10? Jeg har 4. Spil dem derud. Hvor mange har du taget? Hvad? Hvor mange har du taget? 10. Nej, du har taget 10. Nej, 11. 2. Nej, 13. Nej. 2, du har 10. Du har 12. 12 tog du. Jeg tog faktisk kun 5. Hvor mange har du nu? Jeg kan ikke tælle dem. 7. Nej. 6. 1, 2, 3, 4. Det er mig. Jeg kan tælle skumfiduser. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marto. Du har 5 her. Jo, Henrik. Jo, Silas. Så er der sgu kokosmælk. Og her, den ene fik jeg i munden. Det var du spise den der. Nej. Jo, det er andet, det der. Nej. Okay, ja, det er okay, Jeg skal nok. Helvede. Jeg åbner den lige herude, så jeg ikke spiller. Jeg er klar. Må jeg godt gå ind og hente en ske? 100 klar. Yes. Skal du også have en? Ja. Ja, jeg går lige der. Kom her, Silas. Nej, vi går det bare her. Ikke det hele. Han skal ikke trække det hele. Det er for helvede. Nej. Hey, du skal prøve at få noget ned. Det har jeg. Han prøver. Det var dårligt. Ja. Du kan tage alt vandet ud. Nej. Godt. Tak, Lola. Også det var mig. Nej, jeg vil have det. Også lade være. Jeg vil også gerne. Altså lade være. Det er mig også, det skal mig sådan. Det er mig. Sidst du skumfidus. Nej. Ja. Lang sommerhusen. Sommerhusen. Okay, nu gør jeg det sjovt. Du skal tage saften. Jeg ved, ja. Bare så. Meget pis. Godt. Har du taget saften? Ej, hvor er saften henne? Jo, der er saften. Ja. Du skal bare trække af det. Du skal bare trække af det. Er koppen? Ja. Bare sådan I ved, I begge to skal. Så bytter I lige om lidt. Så Nej. Lola skal smage kokosmælk. Jo. Jo. Og så skal du smage. Vil du ikke drikke det hele? Mælk. Er der så ikke lidt tilbage? Godt. Jo, der er. Du skal bunde det. I bytter. Silas, Nej, jeg du skal drikke noget Hallo. Men hvis det var dig, nej, du skal drikke mere, Silas. Ej, det kan jeg ikke. Ja, det smager virkelig dårligt, det der. Kom, kokosmælk. Jo, du skal. Puh, her i Eller er du med? Jeg hader kokos. Kom nu. Faktisk, nu husk at spille ud. Nej, du skal jo drikke det sådan, man kan se det. Man kan slet ikke se dig. Det smager bare af vand, faktisk sådan lidt.
Kan du godt lide det? Hvad du så? Men hver fedt røv alle sammen. Hvem er dig selv? Hvad skal Godt, du men med jeg den går der? gut. Du skal ikke smide. Bare for at lave en test. Skal vi så ikke drikke på hovedet? Nå, men det var alt for den her video. Det var alt for den her video. Vi ses en anden dag. Hej. Hej.